Ja, så er vi vel ankommet til Silkeborg, og Silkeborg og Vejle er kampen i aften. Lad os lige prøve at se, hvordan murerne her i Silkeborg, de står. Det ser sgu da rimelig solide ud. Det er da ikke så tosset. Og hvad med hjørnerne? De er også rimelig skarpe, og det skal de jo være i en kamp som den i aften. Dødboldsituationer er temaet i aftens kamp, hvor det handler om frispark, det handler om straffespark, det handler om hjørnespark først og fremmest. Men her der står jeg ved Bodega Hjørnet i, jeg tror det er Silkeborg, vi er i. Hvem holder vi med her i byen? Silkeborg! Der er vist ingen tvivl, men lad os vende tilbage til kampen senere. Vi skal i hvert fald også præsentere aftenens ekspert, og det er ham her. John Sivebæk, 35 år, stoppede sin karriere her til sommer efter 17 år over 500 ligakampe i den professionelle fodboldverden. Han debuterede for Vejle i 1980 og har spillet for Manchester United, St. Etienne, Monaco, Pescara, og han sluttede her i sommer i AGF. Han har spillet 87 landskampe og blev europamester i 1992. Velkommen, John. Vi skal i aften se to hold, der er specialister i dødboldsituationer. Hvor vigtig er dødbolde i dagens Superliga? Ja, altså, de er efter min mening meget vigtige. Det er en enestående chance for at kunne afgøre en kamp. Og da det jo er blevet svære at trænge igennem modstandernes forsvar, så er dødboldene blevet meget vigtige. Vi har også Svend Gers med i dag. Og Svend, udviklingen i dødboldsituationer, har du fulgt med i den, og hvad synes du om den? Jamen altså, jeg vil give John ret, at det bliver mere og mere almindeligt. Det hænger selvfølgelig sammen med, at mange trænere har den filosofi, at man bygger et hold op nedefra fra et stærkt forsvar, og derved bygger man videre. Derfor bliver forsvarerne mere og mere svære at trænge igennem. Jeg så så sent som i søndags Chelsea-Manchester United Charity Shield-kampen blev afgjort på to dødbolde, så kampen sluttede 1-1. Det var to hjørnespark, som resulterede i de to mål, og så skulle kampen altså også afgøres på strafspark, og det blev den så også. Og der blev den også afgjort, da Peter Schmeichel klarede et strafspark. Så det var en ren dødboldskamp, mere eller mindre, kan man så sige. Ja. John Sivebæk, du har været med i mange år og trænet, jeg ved ikke, hvor mange timer om ugen. Hvor meget vægt bliver lagt på i træningen og træne de her dødbolde? Ja, man udtager selvfølgelig de der spillere, som er dygtige til det, specielt frisparkende trænere, de spillere, som er dygtige til det, meget i. Men også hjørnespark, altså hovedstødsstærke spillere, som går med op til hjørnespark og forsøger at ramme dem. Vi har prøvet at fange Sepp Jonsik her inden kampen. Fange ham også, men han vil ikke så frygtelig gerne udtale sig om dødbolde. Lad os prøve at høre, hvad han havde at sige til det. Vi har et tema i dag, der hedder dødbolde, men du har ikke haft lyst til at afsløre noget om Silkeborgs taktik. Hvorfor ikke? Nej, men det er, hvad vi skal forberede til selve kampen for. Kom med en overraskelse til modstander, for hvis vi i forvejen diskuterer det hele og giver det væk, så er det ikke nogen overraskelse, så er det ikke noget, vi kan have fordele over for modstanderne, så behøver vi ikke gøre det. Ne? Ja, Sepp, han vil gerne holde det her hemmeligt, det emne her. Hvorfor er det så umiddeligt? Jamen altså, det mener han heller ikke, det er. Med mindre Sepp, han har et nyt hjørnespark, et nyt frispark til hver kamp, så mener jeg ikke, at der er noget overraskende i det, fordi de fleste, eller alle Superliga-klubber i dag, har spioner ude til kampene, og de sidder faktisk og noterer nøjagtigt, hvordan sparker Silkeborg frispark, hvordan sparker Vejle frispark, hvordan sparker de hjørnespark osv. Så det ved de fleste trænere, så der er ikke noget overraskende i det. Vi har også været i Vejle i går og fulgt en træningssituation, hvor Ulle Fritsen gerne vil fortælle lidt om deres dødbolde, og det får vi så se i pause. Men vi har nogle billeder af Silkeborgs mål, som er scoret efter dødboldsituationer. Du kan prøve en gang at kommentere, hvad det egentlig er, Silkeborg gør på dødbolde. Jamen, altså typisk, eller det jeg kender til Silkeborgs hold, er i hvert fald, at enten en Alvarez eller en Jesper Thygesen sparker hjørnespakke, og så forsøger de at ramme Johnny Hansen eller Sivkovic inden for ham. Og nu her et frispark, ikke også? Og en Alvarez tager. Og det er en Alvarez. Ja. Og det er så Johnny Hansen, der kommer op. En typisk situation, men altså, jeg mener, det er mere udpræget på hjørnespark, end det, vi ser her. Men det lyder jo rimelig simpelt, at de bare sparker efter Johnny Hansen og Bora Sivkovic. Ja, men det har selvfølgelig noget at gøre med, at de er dygtige i hovedspillet, og uanset hvor meget man ved, at bolden vil komme der, så er det altid svært at dække op for en hovedspillets stærk spiller. Ja. Vi har også snakket med de to trænere inden kampen om kampen, og det vil Sepp gerne udtale sig om, så lad os prøve at høre, hvad han har at sige til det. Ikke Morten Brun i centerforsvar, jeg bruger ham ud på siderne ne, som bak. For han kommer gerne, kan godt lide at komme langs linjen, altså være meget mel. Og det som bak er det udmærket, hvis man der
kommer med, skaber overraskelse for modstander, kommer som ekstra mand. Faktisk bliver det med, kommer man til en femmand midtben, hvis bakken kommer med op. Og der passer han godt ind, og som sagt, de andre de ligger mere i midten. Og Jan Sønsken er en teknisk god spiller, som jeg synes er lidt synd at bare bruge ham som forsvarsspiller, for han har så mange tekniske kvaliteter i opbyggende spil, at jeg gerne vil have ham lidt længere frem. Så det bliver et meget offensivt Silkeborg-hold, vi får at se i dag? Ja, vi vil forsøge at skaffe en del modchancer, og på denne måde forsøge også at knuse måske Vejle, for vi har fysisk måske en overvægt, de er teknisk meget gode, de er meget bevægeligt, så der får vi vores problemer. Jamen, vi kender jo sådan i store træk Silkeborgs måde at spille på. Og det betyder, at man egentlig ikke skal bruge kræfterne på ligesom at få fat i bolden op ved deres startsparfelt. Fordi de normalt spiller meget med lange bolde, og ikke har noget videre bagspil. Så altså, alt andet lige, så skal vi være meget hurtige i omstillingen. Så det lyder umiddelbart, som vi skal stå lidt længere tilbage på banen, end du måske er vant til med Vejle? Nej, ikke holdet betragtet. Men den forreste del af holdet skal lidt længere tilbage, ja. Fordi vi ellers bliver vi overspillet. De spiller meget med lange bolde. Du har rokeret lidt rundt på midtbanen og rykket Nicolai Wahl fra den centrale midtbane ud på højre midtbane. Hvorfor det? Jamen det har jeg, fordi jeg mener, at jeg i aften skal have en bundprop i midtbanen. Og det er, der er Finn Christensen nok bedre egnet. Og Nicolais offensive kvaliteter, dem kan jeg så bruge på en anden måde. Ja, John Sepp har selvfølgelig fat i noget af det rigtige. Silkeborg, de er det mere fysiske hold. Vejle, det er de små teknikere. Hvad kan vi forvente af kampen i dag, tror du? Jamen, jeg tror, det bliver en kamp, der kan veksle meget. Og jeg tror, det bliver lidt afgørende, hvordan man kan dække op på de her dødboldsituationer. Jeg tænker specielt på hjørnespark, fordi der mener Silkeborg, de er meget farlige. Og hvem skal vi specielt holde øje med? Hvem skal seerne holde øje med? Hvordan skal de holde øje med hjørnespark? Altså, seerne skal holde øje med dem, som vi snakkede om før. Altså en Johnny Hansen, en Jan Syngsen og en Sivkovic. Det er de tre hovedstødstærke spillere på Silkeborgs hold. Og når vi nu snakker Vejle, de er jo ikke så frygtelige hovedspillere i forhold til. De er også dygtige hovedspillere. De har en Nicolai Wahl, en Thomas Graversen. Så der er ikke, der er flere også på det hold, der er gode til at hætte. Ja, men Vejle, de kommer lige til Silkeborg i dag, som Fritzen sagde, for ligesom at lukke bundproppen på midtbanen med Finn Christensen? Eller altså, det er rigtigt, som Ole Fritzen siger, at Finn er bedre defensiv end Nicolai Wahl, og han har den rutine, jeg skal til for ligesom at se, jamen, nu bliver jeg hjemme, når en anden rykker med frem. Der er Nicolai Wahl en mere offensiv type, og det er klart, at det har Ole Fritzen så lagt vægt på i dag. Okay, vi får se, hvordan det hele spænder af. Og husk nu at holde øje med dødboldet. Svend Gehrs skulle være klar med første halvleg. Ja, vi venter stadig på at få holdene på banen i dette vidunderlige sommervejr her på Silkeborgs i øvrigt meget smukke stadion, som er blevet fornyet igennem de senere år med en langside tribune og nu senest en endetribune hernede til venstre fra, hvor spillerne kommer på banen. Lun aften er det. Herlig fodboldvejr og en dejlig fodboldbane, der ønsker seerspillerne og seerne derhjemme velkommen om ikke ret længe. Til en kamp, synes jeg, der tegner meget åben, hvis man ser på, hvordan det gik de to hold, da de mødtes tre gange sidste år. Ja, så vandt de hver en og spillede en uafgjort, så meget mere jævngyrdigt kunne det blive. De mødtes for nøjagtigt et år siden, 16. august, da Silkeborg hjemme her på banen vandt med 2-0. Så spillede de uafgjort i april, også på Silkeborgs bane, og så senere i april måned hjemme i Vejle vandt Vejle med 2-1. Så det er to hold, som normalt spiller lige op med hinanden. Og vi skal lige se på Silkeborgs Jan Syngsen. Nu hørte de jo Sepp Piontek beskrive ham som en teknisk begavet spiller. Han er også en af de højeste spillere på banen. 1 meter og 92 er han. Og han vender altså tilbage til holdet efter 3 ugers pause. Han har brugt sommerpausen til en mindre operation i det ene knæ. Og som de kan se, så er han placeret i højre side af midtbanen. Jeg tror ikke, man skal lægge så meget i højre og venstre. Der veksles meget på Silkeborgs midtbane. Men Morten Bro, som er anfører i højre side af forsvaret. Og så Syngsen den eneste ændring efter, at Thomas Poulsen, som er kommet fra Viborg, blev skadet i den foregående kamp.
hjemme i 1-1-kampen mod FC København. Vejles anfører Finn Christensen vender tilbage for første gang i denne sæson i startopstillingen. Han fik en lidt længere feriepause. Han er trods alt efterhånden blevet 35 år. Fik en lidt længere pause end de øvrige. Har været inde i de to foregående kampe for Vejle imod FCK og imod Ikast. Men nu starter han altså på banen. Har afløst den islandske spiller Thor Hallur Daniel Johansson, som debuterede i sidste uge mod Ikast. Men Ole Friksen, træner, mener, at der er endnu et stykke vej, før han er rigtig Superliga-moden. Så Finn Christensen altså tilbage i startopstillingen, som ser sådan ud. Og det er jo den eneste ændring. Her har de Silkeborgs anfører Morten Bro. Der har kun misset en eneste kamp i sidste sæson. Og han er nu oppe på over 300 kampe, siden han for snart 10 år siden, nøjagtigt 9 år siden, kom fra Kolding. Peter Kjær her, Vejles tidligere målmand, står nu for Silkeborg. Han kom her til 1993 efter omkring en halv snes år i Vejle, hvor han fik sin fodboldopdragelse, og han har gjort det rigtig godt på Silkeborgs hold. Han har aldrig fået en A-landskamp, men 13 gange har han stået på U21-holdet, og mange har i perioder betragtet ham som absolut Danmarks næstbedste målmand efter Peter Schmeichel. Men hver gang det sådan har været lige ved, ja, så er han blevet ramt af skader. Erik Bøje, en af de helt store spillere i den forløbne sæson, bliver også kåret som årets spiller af Vejles supporterklub, og det med overvældende majoritet, 55%. Stemte på Erik Bøje, 35% på den talentfulde libero Thomas Gravesen. Men hans tid kommer helt garanteret. Erik Bøje her, 33 år efterhånden, er den eneste på holdet, der spillede samtlige 33 kampe i den foregående sæson. Dommer i kampen, nu Erik Fisker, efterhånden en rutineret international dommer, har været FIFA-dommer i de seneste 3 sæsoner, og er gået i gang med sin 4. sæson som FIFA-dommer, og har dømt Superliga siden 1993. Vejle i deres udedragter, blå trøjer og hvide bukser, fordi Silkeborgs hjemmedragt er den samme som Vejles normale røde trøjer og hvide bukser. Og kampen i gang. Med nummer 2 her, Thomas Gravesen, og i venstre side Peter Christiansen hos Vejle med nummer 15. Og så helt over i højre side er det nummer 3, Dan Sørensen. Kan meget nemt. Og her er en udmærket dribling af Vejles nummer 8, Alex Nørlund. Skal de holde øje med en lille begavet tekniker. Også med et indimellem ildret temperament. Kommer stødende nede fra midtbanen op for at støtte David Glavetski med nummer 9 og Peter Kavlund med nummer 11. Frispark. Det var også Noko Jokovic. Det går ud af Vejles nummer 3, Dan Sørensen. Silkeborgs nummer 11, Heine Fernandes. Ja, han plejer ikke at betænke sig ret længe, før han fyrer af. Han har været Silkeborgs topscorer nu igennem flere sæsoner. Scoret 2 afgørende mål, da Silkeborg i 1994 overraskende vandt det danske mesterskab, i øvrigt det eneste trofæ, klubben har i sit pokalskab. Vejle har været dansk mester 5 gange, og dansk pokalvinder 6 gange. Det er mærket presset af Peter Gravlund, men godt gået frem. Og Peter Kjær. Nørlund for hjælp af Dan Sørensen. Og det er Kjeld Scholz og Thomas Gravesen, der udgør midterforsvaret hos Vejle. Scholz, der kom i sidste sæson fra Esbjerg Forenede Boldklubber. Johnny Hansen. Han har fået sin anden ungdom, efter han er kommet til en klub, kom fra OB til en klub, hvor han ikke Ustans Liske sidde på bænken. Han har markeret sig mere og mere som en solid midterforsvarer på Silkeborg.
god tilbagelægning fra Peter Christiansen. Kjeld Scholz, og så er jeg også i Nikolaj Wahl. Peter Sørensen her med nummer 8. Udmærket spillet. En ting, som Silkeborgs træner Sepp Piontek har gjort meget ud af i træningsforløbet, er at han vil gerne have sine spillere længere frem på banen og presse modstanderne. Det er altså lige nøjagtigt også, hvad Ole Fritzen, Vejles træner, regner med. Derfor er hans spillere trukket lidt længere tilbage. Tyne Sivkovic, venstre side nummer 17, Christian Dus. Christian Dus der i 32 kampe i fjor, overhovedet ikke scoret, men allerede har scoret sit første sæsonmål i åbningskampen mod Herfølge. Michael Larsen. Og så skal den være der. En kæmpe chance til Jesper Thyssen. Den skal faktisk være der. I hvert fald skal han ramme inden for målrammen. Stor blottelse i Vejleforsvaret. Godt set der, Heine Fernandes og Jesper Thyssen får tæmmet bolden. Men nu har jo her kroppen bagover, og så skovler han bolden over målet. Heine Fernandes går i position, og Jokovic med på midten. Djokovic, men han var lige nøjagtig en smule for kort med sin 1,78 meter. Vejleangreb, Peter Christiansen. Han fører Finn Christensen, og så over til Nikolaj Wahl, og han er så plads i højre siden. Christensen igen. Det var rigtig skidt, den afleveringen. Og så Djokovic, han var trådt ind på egen bane halvdel, så han ikke kunne blive offside. Også godt set den aflevering. Som nummer 3, Jan Sønksen. Misforståelse mellem Erik Bøje og Thomas Gravesen. Kjeld Scholz, tror jeg, det var. Venstre side. Og Sjøl Jesper Mikkelsen. Og ikke frispark. Der er en fordel, Peter Gravlund. Erik Lavevski. Vahl højre siden. Og lukker den igen. Og ellers nummer 7, Jesper Mikkelsen, humper lidt efter taklingen fra øjeblik siden. God dribling her i venstre side. Og så Djokovic med på midten, kommer der. Kom med på højre side. Jeg tror, Morten Brun er der endnu. Dribling af Glavevski. Jensen åbner venstre side hos Vejle. Synes han var offside. Han er kommet godt fra start. Noko Djokovic. Han begyndte sin karriere her i Silkeborg. En lille boldspiller i naboklubben Silkeborg Boldklub, og senere
allerede som drengespiller kom til AGF, og har fået det meste af sin fodboldopfarelse. Og Peter Sørensen. Så har vi Ken Schultz. Der er en bedre forsvar med Thomas Gravesen. Sidder Dan Sørensen. Ulla i vejret. Udmærket dribling, og han får frispark. Han er ved at falde godt til efterhånden i Vejle, Nikolaj Vahl. Han er brugbar på mange pladser, både på midtbanen og i forsvaret. For FC København og Lyngby. Jesper Mikkelsen. Det er meget godt trykket af, og Alex Nørlund. Ja, den kan lige så godt prøve, så han har frit skud hele vejen ind. Der er godt nok langt ind til Peter Kær. Han har rigelig reaktionsmulighed, men hvis den bliver ramt en lille smule yderligt, eller urent, om man vil, så kan den være uhyggelig for en målmand. Danny Hansen. Morten Brun. Brun kan stå indkast. Jokovic. Trevor Sønsen overlader bolden til Sivkovic, så i venstre side Kalle Larsen. Herlige venstrebensafleveringer. Dejlig stark teknik med venstrebenet. Jokovic, der fik det. Silkeborg indkast, hvor den er ude. Den bliver sparket ind på benet af Morten Bro. Lars Sørensen i luften. Peter Christiansen igen venstre siden hos Vejle. Det er tynde afleveringer. Og så afslutningen, det er Peter Gravlund. Og også er blandt de spillere, der forløbig har scoret. Scoret både i kast. I søndags. Der endte 2-0, og der Paolo gjorde det til 1-0 kort før pausen. Sivkovic med venstre side til Michael Larsen. Og Jesper Thygesen med nummer 6. Overlappet af Dus, nummer 17. Kjell Larsen. Og så skal den derind af. Og jeg Bøje, og så Noko Jokovic. Nu dømmer han straffespark der. Nej, han giver advarsel til Jokovic, for at tage bolden med hånden, ser det ud til Fisker.
Det vil jeg gerne se igen, men han står i hvert fald godt placeret. Ja, der tæmmer han den med hånden, og det sker altså i fuldt udsyn for dommer Ludvig Fisker. Så den er okay. Sivkovic. Så den Christian Dus, der faldt, og så Sivkovic med fremme og støtte. Peter Sørensen med fremme der. Udmærket spillet sig ud af vanskelighederne på Sverige. Peter Christiansen. Den ligger upræcist til Alex Nørlund. Til Silkeborgs Sønksen, Jan Sønksen. Sparker sig Jesper Thygesen. Det er altså en af de dødboldsituationer. Jeg ser Peter Sørensen er med fremme. Kommer i luften. Det er Peter Sørensen. Offside. Ingen grund til at fløjte, fordi Silkeborg har bolden fuldt under kontrol. I kraft af Peter Kjær. Og sådan er stillingen altså efter et kvarter her på Silkeborg Stadion. Til gengæld er der scoret i to andre Superliga-kampe. FCK fører 1-0 mod OB, og Brøndby fører 1-0 mod OB. Men her er altså 0-0. Men det burde have stået 1-0 til Silkeborg på Jesper Thygesens meget store mulighed efter 4 minutter. Men her er Jokovic. Med det farlige venstreben, og den strejfer en Vejle-spiller. Jeg tror, det var Kent Scholz, der strejfede på vejen. Og så står der også 1-0 her. Og det er ikke ufortjent til Silkeborg, som har været de chanceskabende indtil nu. Jokovic, andet sæsonmål med det farlige venstreben. Lad os se, jeg tror, det er nummer 13, Kent Scholz, bolden rammer på vejen. Rammer ham i ryggen og snyder Erik Bøje fuldstændig. Ja, der går Kent Scholz frem imod ham og vender ryggen til ham og bliver lige ramt i ryggen. Han har bestemt været en gevinst for Silkeborg siden han kom i 1996, som så sidste år fra AGF, og på Jokovic. Han er født af serbiske forældre. Det er navnet Jokovic, sammen i øvrigt Bora Sivkovic. Men begge har taget Brantevist af deres liv i Silkeborg. Ja, det er Peter Sørensen. Jokovic op over. Den havde Finn Christensen luret. Jansen. David Glavevski. Og så er vi ved at bide sig mere og mere fast på Vejles hold. Vi lejede sidste forår i en makedonsk klub. Vi har forlænget kontrakten med et år. Christensen. SV
Jesper Mikkelsen, nummer 7. I venstre side. Så rykker Christian Dus i venstre side uden at få den. Der er ikke noget frispark, mener Erik Fisker, og han står altså godt placeret til at se den situation. Hansen. Jan Søksen. Så kommer Nicolai Væl. Jesper Mikkelsen i venstre side. Mod Morten Brun. God dribling af Jesper Mikkelsen. Kampens første hjørnespark. Det er Jesper Mikkelsen, der trækker ud for spark her fra venstre side med højre ben. Lad os se, hvad Vejle gør. De sender Thomas Gravesen i hvert fald med frem. Ja, spark med venstre ben derude fra. Uff. Nu er ved at komme muligheden for Thomas Gravesen. Jokovic skal have frispark. Peter Christiansen. Det er ikke så forfærdeligt langt fra en advarsel i den situation. Hector Jokovic, men hvis det er frontvendt, havde det været bagfra, så havde han givetvis fået advarsel af Knudvæk Fisker. 20 minutter spillet. 1-0 til Silkeborg. På mål af Noko Jokovic. Og han laver frispark der. Kjell Larsen. Peter Gravlund. Han har indimellem lidt svært ved at tøjle sit temperament, Peter Gravlund. Faktisk Vejles mest straffede spiller i sidste sæson, som led flest strafpoint. Det var også udvist for ikke så længe siden i en U21 landskamp. Med Jan Søngsen. Men han får kun målspark ud af situationen. Jeg skal prøve at lægge mærke til en spiller som Silkeborgs nummer 8, Peter Sørensen, med et enormt arbejdsområde. Han er meget ofte med helt nede i bageste kæde for at samle bolden op. Det er ham, der går i luften der. Og så har vi flere gange set ham med næsten i afslutningssituationer. Her er muligheden for Vejle. Optimistisk forsøg af Dan Sørensen. Der meget gerne vil score netop imod Silkeborg. God kammerat med Silkeborgs anfører Morten Bro. De er begge to journalistuddannede i øvrigt. De elsker at gasse hinanden, og i øjeblikket kan jo Dan Sørensen stikke en sølvmedalje op i næsen på Morten Bro. Der ikke rigtig har noget at prale af efter Silkeborgs 6. plads i foregående sæson. Frispark til Jokovic. Det er netop Dan Sørensen. Kjell Larsen.
kort til dus. Ja, nu begynder der at åbne sig en skudmulighed. Kommer måske der. Ja, ja. Jan Sømsen får fyret af. Djokovic. Peter Sørensen. Djokovic. Bevægelse hos Silkeborg spillere længere fremme på banen. Udmærket. Et 2 kombination der. Sørensen. Djokovic. Så starter vi forfra ned hos Johnny Hansen. Trick. Forløbig ganske godt tilfreds med det, han tror, har præsteret. Jesper Mikkelsen hos Vejle. Der arbejder Jesper Thygesen, og Jesper Mikkelsen må indkassere en advarsel. Den er i orden. Det er for spil. Christensen arbejder godt. Der er to spillere i offside-position, derfor kan han først aflevere nu. Og så Peter Kjær fremme. Djokovic. Ja, utrolig veloplagt i dag. Små, snævre, hurtige træk. Ja, dejligt blik på spillet og også i fordelingsspillet. Og 6-1-2000 i venstre side. Lige foran Heine Fernandes. Men igen ser vi, at det er over i venstre siden af Vejle er lidt, altså over i Vejles højre side, at de er lidt sårbare. Og Christian Dux og Michael Larsen flere gange er brudt igennem. Sørensen i luften, der var en lille pikant arm fra Peter Grovlund. Djokovic. Christian Dux med i venstre siden, nummer der, men der kommer også Nikolaj Wahl.
Mærke dribling her. Ja, Larsen, der går med igen. Og så to mand inde på midten. Heine Fernandes og Jokovic, som sædvanligt. Begge et par angrebstyper, som den eneste gang, der er mulighed for det, lægger sig til rette ind i strafsparkfeltet. For at kunne afslutte. Godt i luften. Brun godt i luften også. Og så frisk bak. Det går ud af Ken Scholz. Djokovic. Vores fodboldtræner. Fortjent kåret af sine kolleger, og med rette også stolt af titlen med Ole Fritzen, netop fordi det er kollegerne, der har kåret ham. Det var sandelig også overraskende, men også flot af Vejle, og det flotte forår, som skaffede dem sølvmedaljerne. På tirsdag ude at høste nogle af frugterne sølvmedaljen i UEFA-pokalkampen mod israelske Hapoel. Larsen. Heine Fernandes. Jeg ved ikke, om han er over snitten, så den slyder. Noko Djokovic. Rundbro. Jesper Mikkelsen får brugt godt der. Rundbro laver friskakke imod. Så er der Knørlund gået i venstre siden ind mod midten. Så Nikolaj Wahl helt fri i højre side. Og det er Alex Knørlund. Ja. Anden gang han forsøger sig denne gang. Væsentligt bedre skud end første gang. Nu vil vi reelt set Vejles første rigtige scoringsforsøg. Alex Nørlund. Han scorede sit første sæsonmål mod FC København. Det er første mål, Vejle scorede i denne sæson. Som Vejle ellers tabte med 2-1 i Parken. Tysen. Det er ellers et rigtig godt skud, han får fyret af der. Det sidder altså lige i ryggen på Gravesen, tror jeg. Det er værd. Jeg er lidt bekymret mener hos Ole Fritzen. Jeg synes også, de mangler lidt optimisme i gennembrudene, Vejle. Den spilles nydeligt oppe af banen. Der er altså lidt power oppe foran. Der er også gjort i de første par kampe. Vejle vandt fortjent i søndags over i kasten af 2-0. Det kunne have været blevet det dobbelt antal mål, hvis angriberne havde kendt deres besøgelsestid. Der har Nikolaj Wahl inde i straffesparkfeltet. Og så Peter Ravlund. Der flytter de sig flittigt for at forvirre modstanderne. Der er Wahl i luften.
Og det er udmærket. Jesper Mikkelsen. Sørensen i luften. Mod Jesper Mikkelsen. Lidt for stor afstand ind imellem, mellem David Glavevski og Peter Gravlund. Og den Vejles forreste kæde. Folk glæder hinanden på den måde. Glavevski, så er det Mikkelsen. Glavevski igen. Ja, den rammer Glavevski på vejen ud. Bjørntek, der er heldigvis da helt frisk igen. Det er forskrækkelsen med hjerteforbrækkelse. Vi får sommerferien. Jeg har taget den med ro i en 3 uger. Efter forskrækkelsen. Lægerne anbefalede 6, men 6 uger, men som han selv sagde, at han nok blev mindre stresset, hvis han kommer i gang med sit arbejde igen, men hvis han går og ikke får taget sig noget, det kan der måske ikke blive. Thomas Carlsen. Jesper Mikkelsen. Sønsen. Sørensen. Så lige en maske på Finn Christensen. Undrer sig over, at spillerne lægger sig ned, fordi de er jo vant til at hætte, men det, der gør det her, gør så ondt, det er, at han ikke er forberedt på den, og derfor får han slet ikke hele muskulaturen i forsvarsposition. Også derfor, de indimellem falder bevidstløs op, når de får sådan en kanon i hovedet der. Man er frisk igen, min Christensen. Larsen i venstre side. Gennem samarbejde med Christian Dues. Bro. Sivkovic. Jørgen Hansen. Sørensen med fejl med, ja, jeg synes også, Peter Christiansen laver frispark imod, han holder ham. Med det samme ind, Peter Sørensen. Med sine 1,90 m for at være trussel. Med bagfra kommer 1,87 m Bora Sivkovic. Og også 1,92 m Jan Sønksen. Det er sikkert et greb. Ja, Bøje. Jallo. Christensen går i position. Glavevski, Jesper Mikkelsen. Aflån inde på midten. Glavevski også. Men der står 5, 6, 7 Silkeborg-spillere. Lige med Glavevski og målet. Thank you.
får kun indkast ud af det. Ville gerne have haft fremtog med Jørgen Sparkle og Væfske der. Peter Christiansen kaster indkastet. Sørensen. Nu er der ikke rigtig nogen, der tilbyder sig, så han kan kaste et hurtigt indkast og overrumple Silkeborgs forsvar. Nu overlader han i stedet bolden til Peter Christiansen. Klavifske. Dan Sørensen. Han kunne lade valg i højre siden. Og så Glavevski i luften. Det er altså et rigtig godt hovedstød med en tynd forsvarsspiller, Johnny Hansen, må jeg nok sige, og Morten Brun i fællesskab. Han rager ikke mere end 1,79 meter op, men han kommer godt i luften, Glavevski, der. Ja, jeg forstår godt. Sepp Pjontek er også derinde. Det var noget unødvendigt. Men i hvert fald udligning. Hansen og Morten Brun har muligheden. Der kommer afleveringen fra Nikolaj Wahl. Morten Brun går den ind over. Og Johnny Hansen kan nok ikke rigtig blande sig der. Glavevski til 1-1. For Vejle. Der er et tidspunkt for Vejle at få scoret på, efter at have været presset i den første halve time. Så kommer lidt mere med her mod slutningen af halvlejen, som om at Vejle er kommet en lille smule længere frem på banen. Tør noget mere. Vel. Får hjørnesparket, som han gerne ville have. Og skal så ind og søge en position inden på midten. Jesper Mikkelsen skal sparke. Dan Sørensen og Thomas Gravesen kommer med frem. Nedefra. Sørensen nok for at løbe og trække spiller med sig. Ja, Dan Sørensen søger ud mod forreste stolpe. Og glimrende hovedstød. Dan Sørensen, eller var det Thomas Gravesen? Men klaret af Peter Kær. Ja, ja. De høster frugterne af de her de træningsarbejde i netop disse fodboldsituationer. Sørensen trækker ud igen. Og så Nikolaj Wahl. Og så Alex Nørlund. Ja, godt trukket. Ja, han scorede 8 mål i fjor, Thomas Gravesen. Her kommer sparket fra Jesper Mikkelsen. Og godt taget det ind af Peter Kær. Otte mål scorede Thomas Gravesen i fjor i en udgangsposition som libero. Han var faktisk den flittigste scorende libero i Superligaen. Kom så af målene var på strafspark, så fortæller lidt om også hans offensive kvaliteter. Det er de største talenter overhovedet er i Superligaen.
Vejlespillerne appellerer for hånd på bolden der. Morten Bro. Trædende på Silkeborgs hold med sine gennembrud venstre side. Og gode afleveringer her foretrækker Michael Larsen skuddet. Lidt mere ro på spillet ville være at foretrække. Specielt hos Silkeborg, synes jeg. Jeg synes, de skiller sig lidt for hurtigt af med bolden nu. Der vil tabes mange bolde til Vejle. Og så kan bygge spillet op. Det er nok en af årsagerne til, at Vejle er kommet mere med her mod slutningen af halvlejen. Det er sådan. Se, den der, den er til ingen. Rigtig brus med spillerne. Ja, det ender med indkast. Rammer hjørneflade. Clausen. Nikolaj Wahl. De første 45 minutter er gået på mit stopur og også på vores uofficielle ur, men der er jo kun dommerknudet og fiskers ur, der tæller. Enkelt afbrydelse i løbet af første halvleg, da Finn Christensen måtte ned og lige trække vejret efter at have fået bolden lige i masken. Men det kan blive et absolut rimeligt tempo, det tidlige sæsontidspunkt taget i betragtning. Men det er ikke den store effektivitet i de to holds afslutninger. Men som første halvleg har formet, så jeg synes 1-1 egentlig er i orden. Vejle kom godt med her i det sidste kvarter af halvlegen, efter at Silkeborg havde været totalt dominerende i den første halve time, og også fik udbytte af det, da Jokovic scorede sit andet sæsonmål efter 16 minutter til 1-0. Og så kom altså Vejles udligning her for de sidste 6 minutter af halvlegen på hovedstød af Navevski. Morten Brun lige manglede et par centimeter i at nå bolden før Klavevski, men god aflevering var det ude fra højre side fra Nikolaj Wahl. Og 1-1 må vel egentlig sige sig være i orden, men man må nok sige, at Jesper Thygesen allerede efter 4 minutter burde have scoret for Silkeborg. Og en kæmpe chance inden foran Vejles mål, men han fik altså skovlet bolden over målet. Det var nok Silkeborgs største chance ud over Jokovic, som gav mål. Og vi drøner ned til studiet til John Ringstrøm og til John Sivebæk, de to jobber. Ja, tak Svend. John Sivebæk, 1-1. Overrasker det resultat efter første halvleg dig? Ja, jeg vil nok sige lidt. Efter den start, som Silkeborg havde, de dominerede jo fuldstændig kampen den første halve time, faktisk, hvor Vejle jo har, jeg tror, de har én chance, hvis man kan kalde det en chance. Ja, hvad er det, der gået galt med Vejle? Jamen, altså, jeg tror, de er længere om at vågne op. Vi ser her efter, de får udlignet, at der får de ligesom troen på, at det godt kan lade sig gøre og begynde at spille, som vi kender dem. Den første halve time, der virker det for mig som om, at
at de løber rundt og ikke rigtig var klar over, at de egentlig var på en fodboldbane. Og det ser ud som om, de er ved at få lidt fodfæste. Ja, absolut ikke. Og det er så det, Silkeborg selvfølgelig kan ærge sig lidt over, at de ikke får scoret mere end det ene mål, ud fra den dominans, de har den første halve time. Men altså, det ser man tit i fodboldkampen, at så lige så stille, så kommer de andre ind i kampen og får udlignet, og lige pludselig så vender kampen. Nu bliver det spændende at se, hvordan det går i anden halvdel. Det gør det. Det har heller ikke været en helt stor dødboldskamp, desværre, som vi nu har lagt op til i temaet her. Der har der været nogle enkelte. Lad os prøve at få nogle af dem frem på skærmen. Vi skal have indslaget fra Vejle til at starte med, for at vide. Det er træningslejren i Vejle, vi besøgte i går inden kampen. Lad os prøve at se det først. De 16 spillere er sluppet gennem træner Ole Fritzens nåleøje før kampen mod Silkeborg. I stegende hede torsdag eftermiddag har reserverne allerede småtrænet en halv time tid, og de har ikke deltaget i taktikmødet sammen med truppen, hvor især Thomas Gravesen spiller en hovedrolle. Manden i midten, årets træner Ole Fritzen, arbejder målbevidst op til kampen mod netop Silkeborg. Selvom vi er inviteret med til den afsluttende træning før kampen, er det dog ikke alt, vi må filme. Ikke før det gælder dagens detalje. Vi skal selvfølgelig også forsøge at score på dødbolde, også mod Silkeborg, selvom det er jo ekstremt vanskeligt. Og der vælger vi så mod Silkeborg netop at køre det hjørnespark, der er meget hårdt og i bestemt område af målet. Fordi der tror vi, Silkeborg kan være sårbare. Ikke usædvanligt, at et hjørne skal sparkes. Heller ikke, at der placeres et brød som Dan Sørensen forrest i feltet. Næh, det mere specielle er, at Dajvi Glavevski skal søge de lave bolde forreste feltet, alt imens Nikolaj Wahl og Thomas Gravesen skal slås for at være på pletten. Og inde på målstregen skal Jesper Mikkelsen genere målmanden mest muligt, så eksempelvis Gravesen kan få afsluttet. Min rolle den er at komme som en af de tre bagerste, og så lave nogle løb, og så brage ind i midten, og så forsøge at hætte bolden i mål. Altså, vi kan jo sagtens sparke hjørnet, sparke ind, og så sammen med en modstander gå op. Men vi arbejder så også på at blokere lidt for modstanderen ind i midten. Han er kom! Han ligger godt fint. Ja, hvad, Nikolaj, hvis vi får sådan en mulighed i en kamp, så skal vi fandme også komme først. I skal bare flytte rundt med dem. Ja, kom bare! Vi spiller efter en kommer lige om her. Du skal i hvert fald komme noget for skudt. Men der skal vi så bare få nu et eller andet, Nikolaj og mig, at vi ikke bare står ordentligt. Den ene af jer skal lave en blokade, eller stille sig op, så kan jeg rende rundt. Ja, uden at lave frispark. Jamen, han må gerne stå, så kan jeg rende tæt om Nikolaj, og så kan Nikolaj også rende om den anden. Ja. Dig vil han stikker bare af. Det er dig, han går efter det forreste område, for at få en væk fra mig, Nikolaj. Ja, for sæt. Hvad skal han være der, Thomas? Det er så stærk. Alex! Alex! Den skal være her! Rigtigt. Her! Jeg skal koncentrere mig om at ramme de tre, der søger mod den forreste stolpe. Eller ikke den forreste stolpe, altså omkring strafsparksfeltet. Og så er det så op til dem at hætte den ind. Kig op, når vi er ved at løbe! Det er det, du har regnet med. Jo! Altså, det er jo sådan, det har det altid været i fodbold, at det er ham der sparker deroppe. Der bestemmer, hvornår der skal sparkes, men altså, det er klart, at jeg skal da holde lidt øje med, hvornår de begynder at løbe, så vi får det tilpasset rigtigt. Men det duer heller ikke, hvis de ikke er i bevægelse, når folk mødes. Hva? Jamen, det er fordi, det tager for lang tid. Vi starter, når han laver tilløb, så stopper han op og kigger på sin fod, men det er ikke rigtigt. Så går han hen en meter, og så holder han til at sparke den ind over sådan. Er vi klar derude? Det er godt! Helvede! Udmærket, Alex! Netop den her øvelse, vi har set, hvorfor er den så god mod især Silkeborg? Jamen, fordi de er så store, og de nok ikke er så hurtige nede ved jorden, ikke? Og derfor skal vi have lavet nogle løb, inden at vi bare, i stedet for bare stille sig op og hætte på mål, ikke? Så vil det være nemmere for os små spillere at lave nogle løb, og så få dem ud af kurs, og så prøve at komme fri af den grund. Holdene bliver dygtigere og dygtigere til at dæmme op for hinanden. Det er simpelthen derfor. De der faste situationer, det bliver tit nogle nøglepunkter i kampen. Ikke for langt frem. Det er systemet. Tror ikke Silkeborg kender det i forvejen? Nej, vi har aldrig brugt det før. Så det tror jeg, de er. Vi stopper her. Alex.
John Sirbæk, et fantastisk godt indblik i Vejles træningssituation med hensyn til hjørnespark i hvert fald. Ja. Vi hører Ole Fritzen sige, hvor vigtigt det er lige så vigtigt at blokere for modstanderen i sådan en hjørnesparksituation. Hvad mener han med det? Altså, det vigtige i det er sådan set, at man kommer i bevægelse, fordi i bevægelse har man lettere ved at hætte til bolden, så læser at den får fart på. Og det er egentlig det, man forsøger at opnå i den her hjørnesparksituation, det er, at de spillere, der egentlig skal hætte på mål, at de er i bevægelse, når de hopper op og hætter til bolden. Og det vil sige, at mange af de andre spillere bliver faktisk brugt til at blokere modstanderen væk med? Ja, det er klart, at kan man bruge det middel, så er det også en god ting. Men det, at spilleren, der skal hætte, han bevæger sig, det gør også, at modstanderen har svært ved at se, hvor skal han hen, går han bagud eller går han foran. Og det er midlet. Vi har dog nogle situationer af Vejle fra første halvleg, hvor det her hjørnespark. Lad os prøve at se det første. Det er Thomas Gravesen, der kommer højst til værst. Lad os prøve at se. Og det er jo nøjagtigt, som vi har set det til træningssituationen. Ja, det er jo som at se det på træningsbanen der, helt sikkert. De ved nøjagtigt, hvad de skal gøre der. Og Thomas hopper så ikke højt nok, eller også ligger bolden måske lige lidt for højt. Her ser du tydeligt, hvordan de rumsterer ind i feltet. Jeg vil nok også sige, at i den situation er bolden nok ikke hård nok. Altså, den svæver lidt for meget i luften, og derfor kan han ikke rigtig komme op med den fart, han kommer med. Vi ser den her igen i langsomt. Ja, prøv at se, hvordan Nicolaj Wahl også virkelig forsøger at give plads. Det er mig, der minder meget om håndboldscreening. Ja, det kan man sige. Men det er altså, som du siger, vigtigt, at hjørnesparksbolden ligger lige, hvor den skal. Så man hører også i indslaget Thomas Gravesen skælde ud faktisk over, at den ikke lå, hvor den skulle. Ja, altså der er kun ham og de andre selvfølgelig, der ved, hvor bolden kommer, og modstanderen ved det ikke. Men hvor svært er det for en forsvarsspiller at dæmme op for det? Det er meget svært. Det er det, fordi netop som vi sagde før, der, man ved ikke, hvor angriberen vil løbe hen. Og man skal hele tiden have ham i øjenkontakt, og det er svært. Ja. Nu har vi også en David Glavevski, som jo også rumsterer ind i feltet, det lille felt. Men han går mere til forsvarsstolpe. Ja, det er i hvert fald meningen her. Men vi har jo så set, at han scorer mål på hovedstød og har vist sig også at være en stærk hovedstødsspiller. Fordi det var netop overfor Donny Hansen, som vi betragtede som en af de gode. Ja, også som Ole Fritzen siger, jamen overfor Silkeborg, som er et højt forsvar, der skal de forsøge nogle andre ting. Lad os prøve at se et eksempel mere. Og det er så ikke hjørnespark, det er frispark, men det er stadigvæk dødbold i hvert fald. Det er så fra højre side, Finn Christensen tager det her. Og det var også præcis som vi så det ude i går, ikke til træningssituationen. Men her når det ikke rigtigt at komme ind? Nej, der kommer de ikke rigtigt op. Så, som sagt, det er selvfølgelig svært mod et hold som Silkeborg, fordi de er meget hovedstødstærke, det er de. Ja, men jeg tænker også på det må da være svært at kommunikere med hinanden, når man nu er inde på banen. En træningssituation, det er et, og en kampsituation. Nå, det er også derfor, at man træner så meget i det, fordi så sidder det i baghovedet, hvor bolden kommer. Så behøver man ikke at snakke derinde. Man ved, hvor man skal tage opstilling osv. Og så, okay, i dag kan vi så godt høre, hvad der bliver sagt på banen, men i mange kampe, der kan man jo ikke høre på grund af tilskuerne. Og derfor er det vigtigt, at man har indøvet nogle ting, blandt andet hjørnespark, frispark. Det kan også være nogle andre systemer. Så man ved, hvor hinanden er her. Ja, så man ved, hvor folk skal løbe ind. Lad os prøve at se den sidste situation her. Der er det altså David Glavevski, der kommer højst der. Det er fantastisk godt gået op igen. Der kommer han op igen, og overraskende er Johnny Hansen ikke. Han er blevet advaret en gang, men igen får han lov til det. Og jeg kan ikke se, om der er inde, men altså dommeren vurderer, den ikke er inde. Vi har snakket en del om Vejle og deres træningssituationer. Sepp Piontek, Silkeborgs træner, vil ikke afsløre noget om Silkeborgs indkampen. Han vil gerne afsløre, hvordan han har det, efter at han kom tilbage fra sin sygdomsperiode. Af hans situation ved målet, hans reaktion ved målet. Han sidder lidt mere stille ned, end vi er vant til at se ham. Nej, det tror jeg ikke, han kan. Det kan godt være, at det sidder lidt i baghovedet, han har været syg, men jeg er da imponeret over, at han er så hurtigt tilbage. Jeg synes, det er utroligt flot. Men altså, Tepp, han er en hård mand, og han ved godt, hvad han vil. Lad os prøve at høre, hvordan han har det med sit hjerte. Jeg var meget hurtigt, var jeg ude igen, og så efter en måned bliver undersøgt. Ja, hjertet er udmærket. Det er forvejen stor og pumper godt, så jeg fik den grønne lys og kørte på fuld omdrejning igen. Ja. Men hvordan påvirker den der? Ja, men jeg har altså sluttet meget den at stoppe rygning og også pas med madspisning, altså ikke mere spise så meget kage og chokolade, det kunne jeg godt lide. Så for os smøre har jeg droppet for at gøre noget, at de faktorerne i hvert fald bliver lukket ud. Ja. Hvordan i forhold til din rolle på bænken? Du har altid været kendt for at være meget engageret i kampen. Dæmper du dig i forhold til efterblødet? Nej, jeg behøver ikke. Altså ikke fra lægen side behøver jeg at være rolig eller hvad. Men
Jeg forsøger også at tilpasse mig her til miljøet i Jylland, og så daterer man nogle ting lidt roligere. Det skal ikke altid være så springe rundt. Mange gange springer man også rundt for at have en alibi, eller hvad, og som, hvor vis, ja, men jeg forsøger aldrig, for det er ikke altid, at det giver så meget. Ne? Din forgænger her i Silkeborg, Preben Elkjær, mener, at trænergærningen er verdens hårdeste job. Hvordan vurderer du det? Jamen, det er rigtigt nok. Det er en vanskelig job, på grund af, at vi gør en stor arbejde. Vi forsøger alt, arbejder en hel uge. Også spillerne selvfølgelig, alt er med. Og så kan der alligevel være tilfældigheder, som afgør kampen. De små marginaler, som man snakker så meget om. Bold, den rammer stolpen. Han kan gå ind, han kan gå ud. Ja, og det er vi afhængige af, og det kan betyde, om vi vinder en kamp, eller vi vinder den ikke, eller vi tæpper den. Og det er selvfølgelig, det koster mange gange mange nerver. Det er afhængigt af sådan nogle tilfældigheder, som vi ikke kan ændre mere. Ne? Vi kan ikke lave en kamp om, som er spillet færdig. Der kan vi ikke ændre noget på resultatet. Ne? Og det gør jobbet hårdt, eller nogle gange så situationer, hvor man mener, det kunne man have løst, eller der har spillerne dumt sig. Og der bliver man så pludselig, så får man så skub, hvor man bliver ophidset. Der er det meget belastende. Ne? Men den belastning, får det ikke sig til at vurdere eller overveje, hvorvidt det er det hele værd i forhold til at have fået en blodprop på forholdsvis nylig? Nå, men alle jobs har en risiko. Om jeg er dykker, så har jeg en risiko, at jeg kan få dykkersyge, og pilot, så kan jeg komme i vanskelighederne, og monelle, hvis jeg arbejder i bureauet, så kan det være, at jeg får en dårlig ryg og skal opereres. Altså, der ligger sikkert på mange steder ligger der nogle risikoer i jobbet. Men selvfølgelig er vi meget udsat for os. Også kommer der en ting til, det er, at det hele foregår under offentligheden, under mediernes lys. Altså lige med hvad vi gør, det hele bliver lige med det samme også undersøgt, kritiseret eller applauderet. Og det er selvfølgelig, kan det være en ekstra belastning. Ne? Men det får dig ikke til at overveje noget. John, du kender jo Sepp Jontek rigtig godt. Ja. Er det som du kender ham, det her? Ja, helt sikkert. Altså, han siger jo, det er helt rigtigt, jamen, i alle de situationer, han beskriver jo også. Jeg er helt enig med det, han virker mere rolig og afdæmpet nu, end han har gjort siden. Nej, det, altså, han er jo også lidt ældre, så hvis du sammenligner med fra dengang, han var træner for landsholdet, måske ja. Men han har jo oplevet mange ting siden, og det har også gjort ham måske en lille smule klogere. Og det kan da også være, at han har opført sig anderledes, hvis det havde været på Sjælland. Det er ikke til at vide. Det tror jeg nu ikke. Tror du, det huer ham og skal smide pigen på hylden? Og ja, det tror jeg ikke. Jeg tror absolut, det har han haft svært ved, men der må jeg så sige, der er han så heldigvis lyttet til lægerne, og hvis der er nogen, han tror på, så er det nok dem, ikke? Fordi han havde det svært ved at lytte til ting tidligere, ikke også? Og det her har så været en advarsel til ham. Jeg synes, det er dejligt at høre, at han har taget det til efterretten. Det er så et spørgsmål. Hvor længe tror du, han kan holde i branchen? Som vi også hører, Preben Elkjær har sagt, det er verdens hårdeste job. Ikke om det er verdens hårdeste job. Det er simpelthen ikke hårdere end alle andre, tror jeg. Altså, selvfølgelig er der nogle ting, der er hårdere, men andre ting er det er også dejligt at være træner, garanteret. Det er dejligt at have andre jobs. Men altså, han skal nok holde nogle år endnu. Altså, Sepp er jo der midt i 50'erne, ikke også? Og, altså, man holder ikke evigt, uanset hvilke fag man er i. John, vi skal have fat i Ole Fritzen. Ham har vi fat i her åbningen, okay? Ole Fritzen, har du stadig kommentaren til spillerne i pausen? Jamen, vi stiller en lille smule om og går lidt højere op på banen. Fordi jeg synes ikke, vi har fyldt nok i første halvleg. Er der nogle ændringer spilmæssigt? Der er skiftet ud i frontlinjen, ja. Brian Christensen afløser Peter Gravlund. Og ellers går der til 3 point i dag? Ja, det gør vi helt sikkert. Og det derfor går vi højere op på banen nu. Vi har ikke fyldt nok i første halvleg. Tak skal du have. Ja, for tredje gang i træk, Brian Christensen ind fra starten af anden halvleg hos Vejle. Denne gang som afløser for Peter Gravlund. Tidligere afløste han i anden halvleg i København mod FC København, Henrik Asmussen. Og i søndags imod Ikast afløste han David Glavevski, som jo til gengæld har en af sine rigtig gode dage på Vejles hold. Der er ingen grund til at skifte ud. Han er Danmarks bedste reservespiller, må man nok sige. Der plejer at komme gang i sagerne hos Vejle, når han kommer ind fra bænken. Det var Peter Sørensen, der fik afsluttet
mindre heldigt for Silkeborg. Derfor har han svinget benet, men der er ikke rigtig plads. Så han kan bare håbe, at han fyrer af. Sørensen. Svejle. Finn Christensen. Vejles mål. Og så Silkeborgs målmand Peter Kjær. Han nu er oppe over 150 kampe for Silkeborg. Efter en lang og god karriere i Vejle. Han opnåede 13 kampe på U21-landsholdet. Og Jesper Thyssen. Det ser ud til, at Silkeborg allerede her fra begyndelsen af anden halvleg prøver at lægge presset langt fremme på banen. Det som de havde, synes jeg, pænt succes med i de første 20-25 minutter. Og første halvleg. Og jeg tror, vi har Silkeborgs assisterende træner Jørgen Mortensen klar nede på sidelinjen. Ja, Jørgen, nu står vi og kigger lidt på spillerne her. I startede rigtig godt den første halve time, men så mistede I ligesom grebet på kampen. Hvad har I snakket om, der skal ændres nu i anden halvleg? Jamen, vi prøver på at spille på samme måde, som vi gjorde de første 35 minutter. Altså, hvor vi spillede op på Vejlesbanen, eller en eller anden mærkværdig grund, så gik vi lige pludselig i baglæns de sidste 10 minutter, og det gav dem lige pludselig nogle chancer. Så vi skal op på deres bane og spille. Men når du siger, at du nu går I får problemer der de sidste 10 minutter, er der nogen forklaring på, hvorfor det lige pludselig sker? Jeg ved ikke, om det er noget med, at det er meget varmt i dag. I hvert fald lige pludselig, så var der ikke nogen af vores spillere, der ville have bolden. Og vi vandt ikke nær kamp lige pludselig, så jeg ved ikke hvorfor. Men det skulle vi jo gerne kunne nu. I har tre mand siddende på bænken. Hvornår skal der ske noget, hvis der ikke bliver bedre at spille fra jeres side? Det har vi ikke diskuteret nu. Det er sådan ligesom, hvordan det hele kommer til at gå, tror jeg. Tak skal du have, Jan. I forløbet fungerer det jo altså også efter hensigten, Silkeborg har fået flyttet spillet lidt længere frem på banen. Og har altså også haft den første mulighed i Peter Sørensens skudlange over mål i det første minut. Thomas Graversen, nummer 4, Finn Christensen hos Vejle. Ikke, han har allerede scoret i denne sæson. Kampen mod Ikast. Det er ikke noget, der hører til hverdagen for Finn Christensen. Spiller sin kamp nummer 425 efterhånden på Vejle. Og det er blevet til 19 mål i alt. I hele sidste sæson i 30 kampe scorede han kun et enkelt mål. Og det har han altså foreløbig præsteret i 2 i år. Thomas Graversen. Larsen. Så Jokovic. Dejlig tæmning der i venstrebenet. Jeg synes, han minder en hel del om Per Petersen, landsholdsspilleren fra Blackburn, med sit hurtige antrit, små elegante driblinger, gode tæmninger, og så meget arbejde med venstrebenet. Og så statur, synes jeg, han godt kan minde om Per Petersen. Jesper Mikkelsen i venstre side. Og så Glavevski, målscoreren fra første halvleg i Vejle. Alex Nørlund, der havde et par gode skud undervejs i første halvleg.
optimistiske skud i hvert fald. Her går Aarhusen med frem. Der er ikke rigtig nogen til at tage imod den. Tunnelen af Jesper Thyssen. Sønsen. Så mulighed for Vejle kontra, der er helt åben i højre siden hos Nicolai Væl. Og Brian Christensen står modsat, og her kommer der advarsel til Michael Larsen. Uden tvivl om det til. Den der. Helt klar til at være sådan. Alex Nørlund skal sparke. Fire Vejle-spillere placeret inde. Nu er de fem i strafsparkfeltet. Thomas Gravesen kommer også med frem. Jesper Mikkelsen og Brian Christensen forsøger at finde positioner derinde. Og Glavevski! Jamen, det er helt tydeligt, at de vil noget med de dødboldsituationer. De ved, hvad de vil. Tredje gang Glavevski får scoringsmuligheden i et lavt hovedstød. Denne gang. Det er så blevet til et mål, og et forsøg reddet på selve stregen. Håber Peter Kjær. Jensen. Så Peter Sørensen. Udmærket kombinationsspil der med Sønsen. Og så Peter Sørensen. Ja, der var tre mænd inde på midten. Det er kun et spørgsmål om, at han får ramt bolden lidt dybt, så den kommer højt ind i feltet. Der lå de inde, de tre. Langt indkast kan vi forvente her fra Jan Sørensen. Peter Sørensen prøver at placere sig til at forlænge. Kommer i luften. Det er Peter Sørensen. Og hjørnespark. Og det er Jørgen Silkeborgs første hjørnespark i kampen. Og Silkeborg sender så Johnny Hansen naturligt nok med frem. Fernandes inde på midten. Sivkovic også med frem. Ham har det her. Og fyldt i Serbien, Bora Sivkovic. Han har boet det meste af sit liv i Silkeborg. Stillingen her efter 10 minutter i anden halvleg, den samme som da de to hold gik til pausen. Nu er opgjort 1-1. Til gengæld fører AGF nu i Herfølge med 2-1. Og FC København fører i Parken med 2-0 mod AB. Brøndby stadig 1-0 mod AB. Og her er altså 1-1 Silkeborg og Vejle. Brian Christensen.
Fernandes er med inde på midten, prøver at komme i en position. Og så er der frispark til Jokovic, begået af Finn Christensen. Og man er god nok. Lidt kenderi mellem Finn Christensen og Jokovic. Det er ikke så dårligt til et kanonskud fra Jesper Thygesen, men vælger afleveringen. Han er en teknisk begavet spiller, Graversen vælger ind imellem måske lidt svære løsninger for at spille sig ud af vanskelighederne. Det koster sig også ind imellem. Det er dejligt, når det lykkes. Det er flot at se. Nu venter han en meget stor fremtid. Store ambition er at komme ind i billedet til landsholdet og eventuelt komme med på et ydermandat ved en eventuel VM-kvalifikation til Frankrig næste år. Snørlund. Nu skal der altså heller ikke gå så hurtigt, så man glemmer at få bolden med sig. Rene Fernandes. Mr. Thygesen. Jokovic er der. Ja, hvorfor ikke? Optimistisk forsøg af Jan Sønksen. Scorede et enkelt mål i sidste sæson. Han har opnået 24 kampe. Tidligere Ikast. Og for den sags skyld også Nørreby og OB. Fra Ikast i 96. Fernandes. Jokovic prøver at komme i position ind på midten. Fernandes må nøjes med hjørnesparket. OB har fået reduceret til 1-2 i pakken mod FC København. Her er Jokovic med venstrebenet inden på stregen. Fernandes. Så Peter Sørensen med fremme, kommer i luften. Det er Peter Sørensen, men mangler lige 5 cm. Trods sin 1,90 m. Men der er antydninger af, at Vejle nok også er lidt sårbar over faktisk for sine egne våben. Netop disse hjørnespark, som sparkes ud af og derefter skruer ind af. Vejle sparker dem lidt hårdere. Jesper Nielsen sparker i venstre side. Jokovic. Ja, den er serveret på et sølvfad til ham. Flittigt op af begge holds bænkespillere. Det er dribling her, Jesper Thygesen og Jonas Bak. Silkeborg ligesom Vejle op på tre hjørnespark. Alle Vejle slår i første halvleg. Alle Silkeborgs her i anden halvleg. Igen et par gode driblinger af Jesper Thygesen. Og det bøjer mig ned. Det er nærmeste stolpe. Anne Hansen med fremme. Og så Jan Sønksen. Peter Sørensen selvfølgelig. Og her er Fernandes. Og Jan Christensen mod Morten Brun. Jokovic. Erik Snørlund. Vi har væltet af Morten Brun. Det er så voldsomt med Morten Brun. Her frem. Skub til. Dan Sørensen i højre side. Jan Christensen, Nikolaj Wahl inde på midten. Og så er det Finn Christensen, der åbner højre siden.
Og spiller flat. Nikolaj Væl. Og Peter Kær. Nu kom bag på forsvaret det der, at der blev spillet flat og ikke højt ind til Nikolaj Væl. Djokovic offside. Billede af Erik Bøge. Hvis Dan Sørensen mister den, så kan han altså ikke nå ind. Det er mange gange smartere bare at drønne den ud til indkast, så man vinder tid. Sytten minutter spillet af anden halvleg. Stillingen den samme som ved pausen. 1-1. Nørlund. Hal går med i højre siden. Jan Christensen inde på midten. Skal Thygesen med masser af plads. Nu skal han altså også have nogen at aflevere til. Djokovic prøver at komme i position. Fernandes. Til at foretage en udskiftning her, hvor Djokovic prøver at udplacere Erik Bøge. Han havde ikke rigtig mulighed for at komme tættere på målet, Djokovic. Han var tvunget til at prøve at placere den udenom Erik Bøge, men han har forløbig været en ganske sikker sidste skanse hos Vejle. Her er Brian Christensen. Tingene er i anden halvleg, synes jeg. Mange flere afslutninger for de første 20 minutter, end vi så for de første 20 i første halvleg. Silkeborg bliver klar til at sætte en tidligere Vejle-spiller ind. Spiller som i øvrigt. Så er Ole Fritzen, hvor han er meget ked af at miste. Nørholt, der står klar til at komme på banen på Vejles. Offensiv midtbane eller helt fremme? Jan Christensen. Peter Christiansen. Peter Sørensen. Og så en misforståelse. Nikolaj Væl. Og godt kæmpet af Michael Larsen. Og så bliver der mulighed for Silkeborg til at foretage udskiftningen. Silkeborg tager nummer 11. Der er en af Fernandes ud. Og nummer 25.
ind på banen. Og store diskussioner mellem Vejle og Silkeborg, da Silkeborg erobrede ham tidligere på året. Det er blandt andet Ole Fritzen til at synes, at hans ledelse sov lidt i timen. Så man kan se det på den måde. En stor, stærk angriber i Mørhold. Han var længe udenfor på grund af en skade. Problemer med en mavemuskel her. Nokovic, og så Jesper Thyssen udefra. Han har det ikke helt forfremmet, Jesper Thyssen. Skudstyrken, søn af en tidligere landsholdsspiller, René Møller. Og senere kom fra Randers Freja til skotsk fodbold, hvor han nu seret i nogle år. Parken og Torben Bøjen udlignet for AaB, så stillingen er 2-2 mellem FC København og AaB. Stadig 1-1. Silkeborg i røde, Pragt og Vejle ind i blå. Sandelig om ikke Silkeborg gør klar til at sætte endnu en tidligere Vejle-spiller på banen. Nemlig den tidligere landsholdsspiller Henrik Risum. Går klar uden for banen. Det vil vise det. Hvem der skal ud denne gang. Det skal Johnny Hansen. Offensive udskiftninger, sagde Pjontek. Fyrer jeg her. Henrik Risum ind. Også han har længe været skadet. Han var ikke med hele foråret. Og blev opereret i begge sine ankler. Kom ind. Både mod Herfølge og FC København. Denne sæson. Lørnlunds takling bagfra var i orden. Det er altid smag og behag, det der. Meget lignende, det er en hækning. Vi må se. Ja, han når ikke bolden, Alex Nørlund. Jokovic må ned. Bro. Med Nicolai Wahl, Jesper Thyssen. Jeg synes, han får mere og mere plads på midtbanen, Jesper Thyssen, til at styre spillet, dirigere spillet herfra. Det gør han godt med sin dejlige teknik. Godt set. Og det er altså elegant. Det er virkelig elegant gået af Kim Nørholt, der her og ved at score mod sin gamle klub. Første gang, han møder dem i Silkeborg-trøjen. Og godt forarbejde af Jesper Thyssen. Alle skifter Jesper Mikkelsen ud. Og ind kommer Jesper Søgaard.
efter spillet 23 kampe i fjor, scorede 8 mål for Vejle. Sæsondebuterer nu på Jesper Mikkelsens plads. Han spiller med nummer 10 på ryggen. Det har jeg, ja. Offensiv midtbanespiller. Eller angrebsspiller, som han også kan spille. Og 21 år er han. Det er en god aflevering fra Jesper Thygesen. Og har de Henrik Risum. Det er en flot landskampdebut. Eller landsholdsdebut i 1993. Klud af røv. Den debuterede allerede i 1989, den her Grisum. Nu England i parken. Han kunne aldrig rigtig bide sig fast på landsholdet. Efter da. En landskamp blev det til i alt for Grisum. Så i mellemtiden i Lyngby og i Dynamo Dresden, og senere i OB. Og nu tilbage. Så det hele startede nede i Vejle. Tænker. Han tog ikke i Vejle, han er jo selvfølgelig tilbage i Silkeborg. Ingen Risum skal åbne højresiden. Og så er Jan Søksen trukket ned på Johnny Hansens plads. I Silkeborgs midterforsvar. Frisparker Jesper Thygesen. Nu er Vejle gør klar til den tredje udskiftning. Christensen. Så Klavevski i den på midten. Får han ikke. Det er altså et spæring, synes jeg. Vejle vil have den sidste udskiftning. Det er nummer 8, Alex Nørlund ud. Nummer 17, Henrik Holm ind. Sådan en mere defensiv spiller med Nørlund. Og så Henrik Holm, sæson debuterer. Det er en kamp i fjor, Henrik Holm. Der var alles amatørspillere. Silkeborg foretog også en udskiftning. Det er sidste. Nummer 23. Martin Laursen. Kom ind. Christensen.
og lukket meget godt af for Brian Christensen. Han har slet ikke fået lov til at sprælle. Martin Larsen kom ind og afløste Jan Syngsen, som vi har klar til en kommentar nede på linjen. Hvorfor er du gået ud nu? Fordi jeg har ikke jeg har ikke spillet kamp i 14 dage nu på grund af en knæoperation. Og jeg var træt til sidst. Betyder det noget for holdet nu? Nej, det tror jeg ikke. Nu er Martin kommet ind i forsvaret og en god spiller, og det tror jeg ikke. Tror du på alle 3 point? Det håber jeg på. Tak skal du have. Ja, det er der mange tilskuere med Jan Syngsen, og også håber på. Men jeg synes, det var et ganske flot comeback, Jan Syngsen fik. Jeg synes, han fyldte godt på Silkeborgs midtbane. Der ligger et par spillere herinde, og derfor bliver bolden også sparket ud. Her er det Nicolai Wahl, der ligger og, jeg så må sige, på valen. Den igen, Nicolai Wahl og hans gamle klub, FC København, fører nu 3-2 mod OB. Og GF er også på vej noget her følge. Det er jo i de 6 kampe i sidste weekend scoret 30 mål. Og der er jo tilsyneladende meget godt gang i målscoringen allerede. Også et andet. Optakt til weekenden denne fredag. Jokovic mod Bøje. Oha, den takling er lige ved at kunne give strafspark, hvis han rammer Jokovic. Det er godt at give strafspark. Men det gjorde han så ikke. Kloge Bøje. Men begge hold har altså brugt de udskiftninger, de må. 3 hver. Det er valg. Dan Sørensen. Og frispark til Silkeborg. Slutter til Vejle. Fire. Anfører Finn Christensen. 6 Vejle-spillere allerede i bevægelse inde i strafsparkfeltet. Forsøg på at sprede Silkeborg-forsvarerne. Jan Christensen løber lidt rundt her, Nicolai Wahl. Og så kommer på sparket fra Finn Christensen. Kort sparket, men lige i ryggen. På Silkeborgs Christian Dus. Jan Christensen, den er ude. 1-1. Stadigvæk med 10 minutter igen. Men en ganske livlig anden halvleg. Det er gode forsøg inden for de første 25 minutter. Vejles Nicolai Wahl. Og en god chance efter et kvarters spil. Silkeborg Peter Sørensen et skud efter 1 minut. Jokovic et skud efter 19. Og Kim Nørholt. Et godt gennembrud. Også for Silkeborg. Den her stilling, hvor der mangler små 10 minutter. Og et ekst blev det altså også, da de to mødtes den 1. april. Forgående turnering her, Jokovic. Nu står han. Den er god nok. Smart prikket af Noko Jokovic. Der hermed scorer sit andet mål. Igen en lille blottelse i Vejles forsvar, som han udnytter med sin hurtighed og eminente teknik, Jokovic.
God stikning, dybt. Splitter Vejles forsvar, og Erik Bøje kan kun håbe, at han går ud. Der kommer stikningen fra Peter Sørensen, som har spillet, synes jeg, en ganske imponerende kamp. Vejles forsvar er på linje, håber på offside. Det er han ikke, Nokovic, eller Jokovic, men sikker. I afslutningen er han 2-1. Scorede Jokovic i 28 kampe i den foregående sæson. Nu er han allerede op på 3 mål i 3 kampe på Silkeborg. Scorede også mod herfølge i den første kamp. Silkeborg var med 2-0. I øvrigt har de ikke tabt på denne bane, Silkeborg, siden den 6. september 1996, da herfølge vandt ham. Men Pjontek kender ikke til at tabe her på banen med Silkeborg. Der er en anden, der var træner den gang. Thomas Gravesen. Thomas Bak. Er der noget, han hader, Thomas Gravesen, så er det at tabe. Det gør nu de fleste fodboldspillere. Men det kan både høres og ses og mærkes hos Thomas Gravesen. Et godt konkurrencetemperament. Han har i det hele taget så meget andet. Storklubberne havde virkelig fået øje på ham i sidste sæson. Både Hamburg og Sportsverein, Borussia Mönchengladbach og et par italienske anden divisionsklubber. Men klogeligt har han foreløbig valgt at vente og se tiden an. Er fri på markedet om et år. Jeg vil meget gerne forlænge kontrakt med ham, om ikke andet så for at kunne få penge ud af hans eventuelle klubskifte. Men hans rådgiver, som de øvrigt har mødt tidligere i udsendelsen, John Sivebæk, og Gravesen er egentlig om, at tålmodighed er en dyd. Dan Sørensen. Jan Christensen har stadigvæk ikke kunnet vriste sig fri. Jokovic bliver vinket offside. Hele tiden er han i bevægelse, Novak Djokovic. Er offside. Men det er også meget godt set. Til Kim Nørholz. En speciel frisyr, Kim Nørholz. Eller Peter Sørensen. Forstrædet, mens han var inde i militæret. Og han får i hvert fald ikke hår i maden. Sparket af Dan Sørensen. Det er synd, han får fløjtet for det frispark. Der var faktisk fordel, Jesper Thygesen havde frit løb, men okay. Man skal lige fyre sådan en advarsel af til Vejles nummer 17. Og det er tænkeligt. Rydder op. Parken
FCK kommet foran med 4-2 mod AB, og ellers fik hentet en 2-0-føring til 2-2. Men nu er altså er bagud 2-4. Det vil sig ikke rigtigt for Piontechs tidligere klub, AB. Tingene hænger ikke rigtig sammen. Nu skal både på over uden for banen. Her ved man. Det er Stjernsen. Det er Christensen. AB er uden sejre i 14 kampene. Hvis det selvfølgelig bliver til nederlag. Parten betyder jo meget på. Det må også være tæt på afslutningen. En føring på 4-2 sætter FC København ikke til. På så kort tid i hvert fald. God anden halvleg af Jesper Thygesen. Og det er overlået bolden til andre. Men jeg synes også, at Vejle har givet ham lidt rigeligt med plads. Og det skal man altså ikke gøre. Så får han fuldt udbytte af sine både tekniske og taktiske kvaliteter. Dejlig overblik. Dejlig blik for spillet her. Risum. Og der er omkast. Nu er inde på banen, åbenbart, så han slap bolden. Og blot op. Og det er han også. Ja, så kan man fremme elske mange dødboldsituationer, hvis man dømmer alle indkast om. Nu skal Thygesen igen elegant. Sekunds. Det er altså snart et år siden, Silkeborg har tabt på denne bane. Senest er altså september 96. Det her følge. Frispark og advarsel. Jesper Thygesen. Oh, den sidder også grimt, den tackling fra Gravesen. Sidder midt op på knæet. Og helt i orden med en advarsel til Gravesen. Et minut igen. Nu vejler man nok se sit andet nederlag i øjnene. Tabte i sin første kamp i parken til FC København. Han er altså nu også ved at besejre AaB, men vandt så hjemme mod Ikast i søndags med 2-0. Men her bagud 1-2. Sit tredje mål, Noko Jokovic. Det ligger meget godt til hans venstre ben her. Det fortæller en lille smule om Silkeborgs dominans her i anden halvleg. Og det her er deres femte hjørnespark mod ingen til Vejle her i anden halvleg. Samtidig Silkeborgs fysiske styrke er bedre på dette tidspunkt af sæsonen end Vejles. Larsen. Risum. Rambo. Et halvt minut er der spillet over tid nu. Stadig 2-1 til Silkeborg. Jensen. Ja, så skal den altså frem mod feltet, hvis Vejle skal gøre sig håb om en udligning i de sidste døende minutter. Det kan ikke gå hurtigt nok med at få den ind i feltet. Den er grøn. Nikolaj Wahl lover luret derinde. Sidste mulighed måske, Gravesen.
Han kan holde med luften. Mørholt. Altså Jokovic. Ja, jeg tog lidt for roligt der. Mørholm. For fordelen, selvom der var frispark. Nej, det er nok nær det eneste, han ikke skal gøre, at skyde fra den vinkel der. Der var jo Peter Kær hen og dække. Det skulle nok have været afleveret ind mod midten, hvor der er tre af hans medspillere placeret herinde. Det der, det er meget svært at score derfor. Ja, nervøse trækninger hos Piontek. 47 minutter fra Knud Erik Fisker nu. Lad dem spille i anden halvleg. Djokovic. Og så er stadig med den helt op. Tre mand fremme. Går med luften af Peter Sørensen. Gjort god fyldest, synes jeg. På Vejles, eller på Silkeborgs midtbane. Så kommer muligheden der. Og jeg mister den lige, Nicolai Wahl. Lige som han skulle til at afslutte. Nu skal han tage det roligt. Henrik Rysum, det gjorde han også. En sejr til hjemmeholdet Silkeborg på 2-1. Nøjagtigt, ligesom det gik, da de senest mødtes her. Eller senest mødtes i Vejle. Der var en Vejle med 2-1. Og denne gang Silkeborg med 2-1 her på banen. En, synes jeg, fortjent Silkeborg-sejr. Han var rigtig veloplagt i dag, den lille Noko Djokovic. To flotte scoringer. Og masser af intelligent, smart fodboldspil fra hans side. Og nybagt Silkeborg-spiller omtrent, tidligere Vejle-spiller, Kim Nørholt. Kom ind og mødte sine gamle klubkammerater, og var som end også ved at score imod dem efter et godt gennembrud. Men en ganske underholdende anden halvleg. Tempoet kom i vejret. Silkeborg kom længere frem på banen og fik angrebet Vejle længere fremme og fik igen tiltvunget sig initiativet. Og her kan jeg se, at Lars Oman er klar med kampens målhelt. Tomålskudskytten Noko Djokovic. Noko, to mål i dag. Var du ekstra opsat på kampen i dag? Jamen, ikke mere opsat, end jeg plejer at være til hver kamp. Du har så scoret tre mål i tre kampe. Er der en forklaring på, at du kom så godt fra starten i år? Jamen, vi har også trænet hårdt, og som sagt, den første tid, vi har haft Sepp, der har vi fået spillet os godt sammen, og det synes jeg, det viser vi i dag. Mål 10-0. Hvad der sker der? Jamen 10-0, jeg tror, det er et indkast, der bliver kastet ind over, så får jeg den. Og så tager jeg et rimelig langt træk, og så ser jeg, der er plads til at skyde, og så bliver den så rettet af. Men hvis man ikke prøver, så scorer man jo heller ikke. Alligevel så skulle gå 10 minutter før tid, før I kommer foran, og det er belønningen for tålmodighed. Og vi skal lige over til at Piontek et øjeblik. Ja, Sepp, tillykke med sejren. Okay. Du er selvfølgelig godt tilfreds med det, men hvordan er du tilfreds med jeres spil i aften? Jeg synes, vi spiller en flot første halv time. Og før også, mener jeg, fortjent 1-0, kunne godt have før 2-0. Så laver vi mærkeligt, den i forsvar. Den kiks med det mål, hvor vi har to spillere mål, Grabowski, og får ikke hættet dem væk. Han hætter den ind fuldstændig uforventet, og ja, så falder vores spil lidt, bliver dårligere igen. Han halver vidste vi, det bliver svært, for Vejle folk, de er bevægeligt, de er hurtigt, men de kan heller ikke rigtig så dominere. Så vi kommer og spiller de sidste 5 minutter, synes jeg, spiller vi igen har lidt mere kræfter og laver de andre mål, som den var med afgørende. Men kun har undervejs allerede afgjort det tidligere, hvor vi har haft nogle gode chancer før. Ne? Nu snakkede vi lidt om før kampen, om din egen situation med den blodprop før. Hvordan oplevede du kampen i dag i forhold til det? Jamen, en time var jeg meget roligt, faktisk en time 15 minutter. Til sidst, der skal man jo den også fiber lidt med, hvor der er det vigtigt nu at overstå de sidste 5 minutter. De satte sig alt, og der må man gerne køre lidt højere igen, for
Det kan jeg godt klare for. Jeg har ingen problemer med hjertet mere, så kan jeg godt belaste lidt mere. Tillykke med sejren. Noko, jeg kom fra før om sejren. Det var belønningen for god tålmodighed. Var det det? Ja, det synes jeg altså. Vejle, de får et virkelig dumt mål, ikke? Hvor flot at der Glevskan hopper højt, men det er mellem to af vores, og vi styrer den første halve time, og stort set også hele anden halvleg, så jeg synes, det var flot af os, at vi var så tålmodige og ikke spille hasarderet, men lige til sidst var vi lidt nervøse, det er klart, når der er 2-3 minutter tilbage, men jeg synes, det var flot af gutterne, der er helt sikkert. Og mål til 2-1, hvordan beskriver det? Ja, men jeg tror mig og Kim begge to løb ind i et hul, så vidt jeg kan huske, men så er jeg bare den, der når den først, og prikker den lige forbi Bøje. Så nu er begge hold lige udnyttet alle deres tre udskiftninger i dag. Var det en hård kamp? Ja, det var det også. Altså, det var et højt tempo, og jeg ved ikke, Jan Syngst, han er kommet tilbage efter langtidsfravær, så vi har brug for frisk kraft, helt sikkert. Tak skal du have. Ja, jeg forstår godt, han er også Noko Djokovic, fordi det havde måske givet ham endnu en scoringsmulighed. I hvert fald synes jeg, at der var meget godt at spore hos ham. Dejlig optimisme hele vejen igennem, gode tekniske detaljer og et par gode mål, blandt andet. Ja, her får vi Vejles mål til 1-1. Og det er ikke nogen dødboldsituation, men den er egentlig ganske identisk. Her kan man sige, at bolden måske ligger død. Men derfor står jeg godt, at Sepp Piontek er utilfreds, fordi Morten Brun har mulighed for at komme op foran Glavevski. Og Johnny Hansen er måske nok noget passiv, men okay, han har også en medspiller, der er oppe i situationen. Hvad siger John Ringstrøm, eller hvad siger måske John Sivbæk til det her? Jamen, jeg synes lige, vi skal have en slutkommentar på Noko Djokovic. John, du har spillet sammen med ham i AGF. Hvad er forskellen? Nej, det har jeg godt nok ikke. Du har ikke spillet sammen i AGF. Vi dropper det, men hvad ser du forskellen på ham fra hans tid i AGF og så nu alligevel? Nå, men altså, jeg tror, at alle sammen er klar over, at han er en god fodboldspiller. Det, han har manglet, det er måske at være lidt konstant i sine præstationer. Jeg synes, i dag man ser en tændt Joko, og det er selvfølgelig der, han skal op i det niveau for ligesom at i betragtet som en god og talentfuld spiller, men hans styrke er jo det der med at dække bolden og komme tæt ind på modstanderne og få nogle frispark, og han er også rimelig kold i de her situationer foran målmanden. Okay. Nok om kampen i det hele taget. John Sivbæk, tak indtil videre. Vi ses senere på sæsonen. Ja, tak. Vi skal bare herfra Silkeborg Stadion sige, at på søndag sender vi kampen mellem Lyngby og IKAST. Alt fra Silkeborg Stadion. Tak for nu. AG.